VM-kval. Det er jo snart EM, men vi skal også se på VM-kval, for Danmark skal spille VM-kval lige om lidt. Det, ved du hvad, jeg hader? Jeg hader, når skærmen sådan helt hvid, det brænder i øjnene, men det er ikke noget at gøre ved. Gutters, lad os se på Danmarks gruppe også. Danmark er i... Danmark er i... men jeg kan ikke se, hvor alle grupperne. Danmark er i gruppe F. Vi tager lige grupperne en gang. Og så vil jeg lige have læst, så er det 20 hold, der går videre her. 20 hold, der går videre. Top 2 i nummer 1 og 2 i hver gruppe. Og så kommer noget Nations League også en gang. Det gider jeg ikke lige læse. Jeg hedder Nations League. Lort. Okay. Gruppe A. Hvem går videre der? Vi har Portugal, Azerbaijan, Serbien, Irland, Luxembourg. Portugal er stensikker. Portugal er en bedste hold i verden. Bruno, Ronaldo, Felix, David Silva. De har så mange gode. Portugal er en af de bedste hold i verden. PT. Portugal går sikkert videre. Og andenpladsen bliver mellem Serbien og Irland. Jeg vil gætte på Serbien. Irland er okay, men Serbien har lidt mere, der er lidt mere punch, ikke? Kan vi sige, at gruppe 1 her, Portugal og Serbien går videre til EM. Ja, VM. Anden gruppe, der har vi jo et nyt land med her. Det er irriterende faktisk, at mit kamer, jeg prøver at være her. Hvor er det irriterende, man? Skal jeg fucking lort, ikke? Kan man komme deroppe i stedet for? Men det er din idé, at det er pisse irriterende. Altså, hvad sker der? Nå, fordi det står herovre, ikke? Nå. Gruppe 2. Spanien, Grækenland, Georgien, Kosovo. Kosovo, det er også et nyt land på missen. Tænker de, der er så mange nye lande dernede, altså i Balkanstilen. Nej, nå. Men gå videre her. Spanien er klokket klar. Spanien og Sverige går videre. Grækenland, det er godt, de vandt i 2006, men... Ja, det går ikke. Zlatan kommer og får sit sidste VM med. Han lige kommer til på landsholdet. Det er fandme fedt. Det er fuck, de glæder mig til. Så er Spanien, Sverige, stensikker videre. Grækenland, jeg vil sige, Grækenland bliver træer. Men jeg vil sige, at det er Spanien og Sverige, hvis du skal spille på det, så den er klokkeklar, hvor man. Den er klokkeklar. Gruppe C, hvem går videre her? Litauen, eller Lithuania, ja, det er sgu lige her, ikke? Nordirland, Italien, Bulgarien. Okay, Schweiz, okay. De gamle dage, Bulgarien, det var så fedt. EM var så fedt gamle dage med Stoichkov, Bulgarien var vilde, og Rumænien har de, der var nogle fede tider, ikke? Men Italien går selvfølgelig videre. Det er selvfølgelig klart. Italien var ikke med VM i 2018. Kan I huske det? Det var med første gang i 60 år, når de ikke kvalgede, og det var helt sygt. Nå. Italien stiger sikkert videre sammen med Schweiz. Schweiz går også videre her. Bulgarien tror jeg ikke rigtig på. Kan vi nævne gode spillere for Bulgarien? Bare sådan on the top of our head. Kan vi det? Nej. Det kan vi sådan set ikke. Jeg kan i hvert fald ikke. Spanien, Italien og Schweiz går videre. Gruppe D. Finland, Bosnien, Bosnien-Herzegovina, Frankrig, Ukraine, Kazakhstan. Okay, men det er mere tricky. Jeg vil sige, Frankrig selvfølgelig. Den er selvfølgelig sten, ikke? Frankrig sten sikker. Andenpladsen. Jeg tror ikke, Finland, det tror jeg ikke rigtigt på. Hvem har det, ikke? Lidt bange at gå på pension, ikke? Så det går nok ikke rigtigt. Puki. Kazakhstan. Nej. Det bliver Frankrig, og så bliver det mellem Ukraine og Bosnien. Det tror jeg bliver rimelig tæt. Så Frankrig eller Bosnien, eller Herzegovina. Jeg tager Ukraine, fordi at Shevchenkos mormor, hun kommer med. Jeg tror Ukraine tager den, men den kan godt være lidt åben. Så kommer vi til gruppe 1. Belgien, Wales, Estland, Tjekkiet og Hviderusland. Belgien og klar. Og så bliver det mellem Wales og Tjekkiet. Alt efter hvem der lige rammer toppen. Wales kan være ret gode. Jeg siger det. Jeg sætter mit lid til Tjekkiet her. Wales har selvfølgelig Bale og nogle af rullerne. Men jeg vil sige, at Tjekkiet må nok være størst favorit her. Og så, men de kommer til at slås med Wales, alt efter hvordan det går. Kom på, hvordan man klarer det. Nå! Fuck alle de grupper, nu kommer vi til det rigtig vigtige. Gruppe F. Israel, Danmark,
Moldova, Færøerne, Skotland, Østrig. Danmark har fået en fremragende gruppe. Og alt andet end en klokkeklar sejr i den her gruppe. Det er en skandale med det der hold Danmark har. Danmark er bedre end Israel, det er bedre end Gedemis hernede, bedre end Færøerne, det er bedre end Skotland, det er bedre end Østrig. Danmark skal ramme i en stensikker førsteplads, ellers så går jeg amok. Altså, Danmark skal kvalde til EM eller VM i Qatar næste år, ikke? Vi får slutrunden 2 år i træk, EM og VM. Altså, hvis Danmark ikke kvalder her, går der sådan, ved jeg fucking ikke hvad. Danmark kvalder som etter, og så jeg ved ikke, om Israel, hvis ikke rigtigt, om Israel kan ramme den, så bliver det måske mellem Skotland og Østrig på anden pladsen, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor god Israel er. Får vi at se. Det får faktisk at se, hvor god Israel er. Men Danmark bør være klokkeklar. Vi skal spille 3 kampe her næste dag her. Det skal vi se, og hvis vi ikke skal se det, så skal vi snakke om det i hvert fald, ikke? Nå. Ja, men Danmark går 100% videre, og så må vi se Israel, Skotland og Østrig. Det ved jeg ikke rigtigt. Men det er fucking god gruppe. De har ikke nogen af de andre store lande. Det er fandme godt. Danmark skal være, den er stensikker her. Og hvis den ikke er stensikker, jamen så må man fyre træneren, eller så må man fyre spillerne, ikke? Gruppe G, Gibraltar, Norge, Letland, Montenegro, Tyrkiet, Holland. Fuck, en grim gruppe. Gibraltar, de er meget Letland, de er meget Montenegro. Det er faktisk ikke dårligt. Men Holland, Tyrkiet og Norge. Norge med Holland. Hey, Holland-geden og Ødegård, de der gutter, de er altså ikke dårlige. Så Holland er ikke sikker her, fordi at Holland, de kvalgede ikke sidst her i VM, der var Holland ikke med. Hvad tror du faktisk? Hvad er det? Nej, jeg tror ikke, de kvalgede. Jeg tror også ikke, de kvalgede her. Jo, det gjorde ikke med VM, fordi de tabte ud den. Og så Krummer var træner. Der var en eller anden baby. Det bliver en sindssyg gruppe. Norge, Tyrkiet, Holland. Det kan alle tre gå videre. Og jeg vil faktisk ikke sige, hvem der kan blive nummer 1 i gruppen. Det er rigtig lige. Det er meget tre lige hold. Norge på vej opad. Stor Solbakken kommer ind og træner. Han ved, hvad han laver. Holland, Ødegård, Gude. Og der er mange andre i Norge, som jeg lige har glemt navnet, ikke? Det bliver en sindssyg gruppe, det her. Gibraltar, er det godt, du har. Gruppe H. Cypern, Slovakiet, Malta, Rusland, Slovenien. Hvad fanden det? Prøv lige at se det, mand. Slovakiet, Slovenien, Kroatien, det er sådan en rigtig Balkan-russer-gruppe, det her. Det er en smadret gruppe. Kroatien er favorit. Og så kan det blive Kroatien i dag, ikke? Og så kan det Slovenien, Rusland og Slovakiet, de kan alle sammen gå videre på andenpladsen. Kroatien bør tage den forholdsvis sikkert. De kommer i andenpladsen i VM, og de vil vinde VM, ikke? Så Malta, det er ligegyldigt. Cypern kan godt tage nogle point. Cypern er ikke oppe at støde, men de kan godt tage, de kan godt spille nogle udgående, måske tage en hyggesejr, ikke? Det kan de godt. Så Kroatien 1, og så må vi se mellem de andre. Hvor er det sindssygt. Men det er egentlig meget godt, at vi har Slovakiet og Slovenien, så vi ikke får, det var sådan, så vi ikke får i VM, så vi ikke får, okay, Slovakiet og Slovenien, ikke? Kan man kende forskel? Jeg kan ikke. Hurtigt videre. Kroatien går videre, så må de andre slås. Gruppe I. Hvad ser Ungarn i? Lige sådan en Puskas, han er kommet til. Så tænker jeg bare på Puskas hver gang. Det er helt fucked. Okay, det er syg gruppe der, faktisk. Andorra, Albanien. Albanien er ikke dårlig. Det er det. Vi har haft dem i gruppen mange gange før i Danmark. England, Andorra, San Marino. De er her ikke. De er Ungarn. Så Albanien, Ungarn, Polen. Alle har en chance for at gå videre. Albanien nok ikke så store chancer, men England, Ungarn, Polen. Polen, der er altså der, er Lewandowski. Men altså, England skal gå videre som etter. Og så bliver Polen 2. Altså, Polen kan også godt blive 1. England og Polen går videre. Ungarn, Puskas er lækker, ikke? Men England og Polen, spræng fra det gruppe. Og så kommer vi hernede nu. Tyskland, Island, Liechtenstein, Armenien, Rumænien, Nordmakedonien. Nordmakedonien er jo et nyt land, jo. Ikke? Nordmakedonien er jo et nyt land, ikke? Nordmakedonien er jo et nyt land, og helt nyt land. Hvis I ikke ved det, så er det. Jeg skal også lige have styr på, hvad det 100% er. Nordmakedonien. Nordmakedonien is a country. Ja.
Ja, det er gammel jugoslavisk land, og de snakker i landet tyrkisk, rumænsk, serbisk, bosnisk, Armenian. Ja, det er Makedonien, ikke? Det er Makedonien, men nu hedder det Nordmakedonien. Det er en aftale, de lavede med Grækenland, hvis jeg husker rigtigt. Ja, jeg er rimelig sikker på, at det hedder Makedonien før. Så lad os bare kalde det Makedonien. Vi kalder Makedonien, gutters. Jeg er rimelig sikker på, at det var en... Ja. Nordmakedonien, og så hedder det Makedonien indtil februar. Ja, de lavede en aftale med Grækenland, om nu hedder Nordmakedonien. Om nu hedder Nordmakedonien, ikke? Fordi der var et eller andet historisk pis. Så Makedonien, nu hedder Nordmakedonien, de føler, at de hedder Nordmakedonien, og hvis de føler det, så kan de få lov til at hedde det, ikke? Der er meget gang i de lande, der skifter i Europa, det er lidt mærkeligt, ikke? Der. Og så er det gruppe A med Katar, for med Katar er jo ikke med, Katar er jo kvalet, jo. Katar er jo kvalet, fordi de går videre, ikke? Nå. Sidste gruppe, Tyskland, Island. Tyskland bør være sikker, ikke? Og så Island var jo helt op at støde. Spørgsmålet om Island, de rammer Gloryen der, de slog England ud i EM 2016, slog de England ud. Det var helt smadret jo, dengang Robert Rooney stadig havde været. Så Tyskland, og selvfølgelig videre. Og så må vi se, hvad kan Rumænien, hvad kan Island? Og så bliver det bliver mellem, ligesom der er en kan i noget, Armenien, Rumænien, Island. Jeg er ikke sikker på, hvor meget Armenien kan, de har Mkhitaryan. Så jeg vil sige, Tyskland går videre, og så bliver det mellem Island og Rumænien. Nordmakedonien, det giver jeg ikke meget for. Det var mit bud, gutters. Og hvis I er uenige i noget, så skriv gerne i kommentarerne, hvem I tror går videre. Hvis noget af det er sagt, er bullshit i dine ører. Danmark skal blive i den gruppe her. Det kan stort set ikke være, gutters. Der kommer tre kampe her inden for næste uge, tror jeg faktisk, det er. Det skal vi selvfølgelig snakke om, og der forventer jeg 9 point. Alt andet end 7 point er en katastrofe. Det kan jo ske, at man spiller udgående med Israel på udebanen. Det kan jo ske, ikke? Men 7 point lige nu om næste tre kampe. Tror du også, Danmark bliver der? Skriv, hvad du tror, bror mig. Vi ses til EM om 3 måneder, og så ses vi fucking til VM næste år, mand. Så kom! Danmark vinder VM. Holland.